Morten Friis er til start på Aalborg Vedløbsbane mandag aften, og der er han med et par egentrænede heste, og så har du en del gæstekøreture også, Morten. Hvis vi starter med de egentrænede, så er det Barok, der skod i andet løb mod nogle dygtige fireårshopper. Ja, men jeg synes, hun er ikke langt efter de her hopper. Hun gik et rigtig godt løb i Grand Prix i Aarhus, hvor hun satte fast med mange kræfter sparet. Hun skal have et løb herinde, der på, og det bliver så i dag i Aalborg, og jeg synes, at det ser rigtig godt ud. Hun møder blandt andet et par Jeppe Juhl heste, en af dem han selv holder højt, det er Bikini. Kan hun slå den? Jamen det er jo alt afhængig af, hvordan hun får løbet. Får hun løbet, så tror jeg på, hun kan. De gik i hvert fald tæt på lige over mål i Grand Prix. Den anden egentrænede heste, det er Chanel D.D., som vi skal se om i 8. løb, kom ud i samme løb som Bastian Højgaard. Fortæl lidt om begge heste, som er tæt tilknyttet stallen. Chanel D.D. skulle have startet for et par måneder siden, hun blev ramt af noget infektion, og efterfølgende har hendes blodprøve været fin, og en hest, som jeg synes har trænet godt, hun skal ud og lære det her med travløb, og jeg håber på, at hun kan tage en præmie. Bastian Højgaard har været inde og gået et par arbejder i de sidste 14 dage, og har faktisk fået ordnet sine forknæ lidt, og det har været tiltalende i de arbejder, så han er en lille opsvær den her gang. Så har vi tre gæstekøreture, hvor den ene har du kørt en del gange, det er Bacardi SH, som jeg kommer fra, Michael Trier Hansen, Aalborg Amatøren. Skal ud i tredje løb. Hvordan ser du på chancerne? Jamen, han har fået spor 5 i volten, og det er klart, det han er en lidt stor hest at få drejet rundt, men han gør det rimelig godt hver eneste gang, og senest bliver han bange for en skygge på banen i Aalborg. Han skal ud og prøve sig lidt nu her, og jeg tror på, at han er en god præmietager. Og så har vi Axel Brogaard i fjerde løb. Ja, men den har fået et par løb i kroppen nu, og senest var der virkelig hård køring, og den her gang virker det til. Henning siger, at han skærper ham lidt i træningen også, så jeg føler vel egentlig, at han har en rimelig god chance. Den sidste, du sidder op bagved, det er fætter Jans Safari K i 6. løb. Jamen, Safari K har gået rigtig mange gode løb, og det er jo en hæderhest, som bare går topløb gang på gang, så vi må ud og se, om ikke vi kan løse finalen. Du skal i hvert fald have held og lykke med alle køreturene. Mange tak.